regulators. We regulate any stealing of his property. We're damn good, too. But you can't be any geek off the street. Gotta be handy with the steel, if you know what I mean. Earn your keep. Take a look, take a look, take a look. The land of terrors. For the game again. The land of terrors. Use your head in the land of terrors. Ain't that the pot calling the kettle black? Ain't been keeping track, hands still bloody from the depths in Iraq. Why you lie, many die, and that's factual. Not to mention all your damage, that's collateral. 3 million that you killed in Vietnam, and many still feel the pain of your cluster bomb. While the victim of the World Trade fill your mind, 100,000 people died at the same time. On August Så skal vi udpege 3. pladsen. Yo, select. Så vil vi gerne trække. Så her på det. Så skal du bare lige stykke ned. Det er 3. pladsen. Sarhat Dalka. Det er 3. pladsen. Tillykke til ham. Træk 2. pladsen. Hvem er jeg ved at trække? Lad lillebror trække lillebror, det er fint. Lillebror. Kan det være, jeg trækker mig selv? Så skal du rode lidt rundt. Træk mig, træk mig. Og du skal have en op. Træk mig. Uha. Hvis det ikke er meget, så laver vi en om. Hold nu, og så vis den til kameraet. Det er Daniel Sankosvich. Det er 2. pladsen. Tillykke til ham. Den afgørende underground 1. præmie. Så vi går ind og spørger nogle gutter, om de gerne vil trække noget om den 1. pladsen. Gutter, vil I gerne hjælpe med at trække 1. pladsen? Hvem vil gerne? Gyldenhånd. Det er kun en ellers. Skal vi se her. Kan man gerne rode rigtig godt. Uha, det er 1. pladsen. Der står Hussein fra Yumi. Ja. Det er 1. pladsen. Tillykke til Fayumi. Ceux qui ont disparu sans jamais avoir connu la joie. مش بعرف وين صار امبارح بالليل شحال من واحد مات